Nu bliver stjålet. I body. Bare stop den, fordi nu kom her ud. Nasty motherfucker. Yeah. Jeg knipper en kat. Det gør jeg også, hvis du gør det. Okay. Husk bare godt. Så er der gamle kat. Det der, alle dem, de ikke bruger, de bare knipper hver dag. Det lå der andet. Fy for den satan lede med skide. Jeg har en speciel stang. Motherfucker. Nå, nu kommer alle dine venner. Hej, Dagen. Hej, Dagen. Okay. Står de bare der. Okay, hvordan kommer vi igennem her? You jump. No, I crawl under. Wow. Jeg er fucking meget fed. Til YouTube. Og se, så kommer lykken der i lort. Lækker. Så får vi biden af sikkert rart. Fuck, den er sød. Fuck nogle øjne. De kæmper. De spiser dem. Fuck, den er sød. Fuck, den er sød. Don't slick it. Don't slick it. Krammer du bare med det der. Wow, den slikkede på den. Så kommer lige sådan en masse. Du skal også lade de andre komme til. Jeg skal tale ordentligt til. Fuck you. Fuck you too. Map. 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 Næh. Map. Map. Næh. Map. Map. Du savler den. Det ser lækker ud. Juicy. Nu er der en, der pisser. Jeg håber, den kommer. Kom, vi går videre til næste. Escape from the cows. De ved jo. Say what, nigga? Yeah. Stop til. Cruise it. Hvad sker der, Erik? Han har også handlet ude ved mig. Han gider heller ikke sige hej. What the fuck? Ja. Ja, det kender sig for alle her. Hvad fanden var det der for en type? Fuck, det er ham der. Fuck det, ja.